Hej, jeg hedder Charlotte K. Kom og se med, hvordan det ser ud, når jeg går live inde i min medlemsklub. Her der får du lige et sneak peek af, hvordan det ser ud. Du får 15 minutter af den dag, hvor jeg gik live i gruppen, hvor det handlede om dobbeltstrik. Og ja, det var den onsdag. Den onsdag, hvor Mette Frederiksen hun fortalte, at på fredag så lukker vi landet ned. Så der var selvfølgelig også en lille smule coronasnak ind over det hele. Det er klart, fordi at pressemødet, det var jo lige midt i undervisningen. Så men se med her, måske har du lyst til at melde dig til min medlemsklub. Det er sådan, jeg lukker op for min medlemsklub 3 gange om året. Og lige nu, der er der åben, og jeg lukker for tilmeldingen igen midt i april. Mandag den 13. april bliver der lukket for tilmeldinger. Så hvis du har nogle spørgsmål i forhold til det med min medlemsgruppe, så stil dem endelig her nedenunder, så jeg forsøger at besvare dem så godt, som jeg nu engang kan. Have det rigtig godt. Hej hej. Og der er rigtig mange, der har skrevet, kanten, Charlotte, når vi snor, hvordan får du den fin? Så vil jeg gerne lige høre, hvad tænker I, jeg vil sige? Hvad tror I, jeg vil sige nu? Hvordan får vi kanten fin? Så. Prøv at se her. Og det er spejlvendt. Jeg kan ikke skrive spejlvendt. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Anden maske. Godt, Anne. Lige præcis. Anden maske. Og her er der jo så ligesom 2, der skal strammes op. På den her prøve her. Der har jeg nede for neden overhovedet ikke gjort noget, og jeg er også kommet til at sno lidt den forkerte vej, kan I se. Og så på det grønne herop, der har jeg snoet anden maske. Og den er jo uvasket. I skal huske på, en strikkeprøve er altid grimmere, når den er på pinden, end når den kommer af og er vasket. Men der er en kæmpe, kæmpe forskel på, hvordan de ser ud her, når der man får snoet op. Og nu vender jeg. Sådan der. Godt. Med den første prøve her. Jeg skal have det herop. Tænk lige, at det måske var meget godt at prøve at have det sorte som baggrund. Det er jo sådan, når de ligger her på fingeren, garnerne. Prøv at se her. Så det er jo den her, jeg strikker vrang med, og denne her, jeg strikker ret med. Men hvis jeg bare går i gang med at strikke nu, sådan som de hænger, så bliver de jo ikke snoet. Og jeg snor selv, sådan så de bare lige kommer omkring her en enkelt gang, så I kan se her, nu har jeg lige snoet nu her. Det ligner måske lidt mere end en enkelt gang. Hvad så, hvis jeg snoede den anden vej? Sådan, så var det meget kortere vej. Så man skal ligesom tænke på at sno den korteste vej, sådan så at selve det, der bliver snoet, det er så lidt som muligt, hvis det giver mening. Jeg ved godt, man kan sige højere om og forår om og med uret og alt muligt. Jeg ved bare, i takt med, at jeg lige nu sidder og skriver om forår om og bag om og med uret og mod uret, at det faktisk nogle gange, så hvad er mit med uret? Det er ikke altid den andens med uret, skal jeg helt så sige, i forhold til os, der skriver bog sammen. Selvom vi bliver altid enige til sidst. Så derfor så siger jeg nu bare, den korteste vej, der hvor du snor allermindst, det, du skal tænke på her til kanten. Og så strikker jeg jo en maske med den ene, en maske med den anden. Så kunne man tro, det var 2 masker nu. Det er det ikke, fordi det er jo bare en maske på hver pin. Nu har jeg så strikket 2. Man kan godt bare hive i det, men jeg kan godt lige at få givet sådan en slip, så jeg er helt sikker på, at jeg får strammet godt til. Den vrangmasken er meget lettere at stramme til end retmasken. Sjovt nok. Sådan der. Godt. Jeg viser det en gang mere, lige når jeg vender herhenne. Anne, hun er vild med den anden maske. Det er jeg også. Og jeg har faktisk kaldt mit blogindlæg magien i den anden maske. Sådan der. Nu vender jeg. Og så prøver at se her. Nu kan jeg jo sno sådan her. Prøv at se,
hvordan, hvor meget der er snoet, eller hvor lidt der er snoet. Og jeg kan sno sådan her. Så kigger vi igen, prøv at se, så er det faktisk endnu mindre, der er snoet. Rart. Rang. Kan du ikke lige lave en pralerunde til vores Facebook eller Instagram, så vi kan søge inspiration på den? Jo, det var da en god idé. Jeg elsker pralerunder. Nu strammer jeg lige godt op her i den lyserøde først, så det hele strammer, og så i den grønne. Syp. Sådan der. Så er jeg klar igen. Og så strikker jeg lige pinden ud. Inden i hver gruppe, der er der jo meningen, eller under hver modul, der er det jo meningen, at man faktisk skal prale. Det er en del af at være med. Man skal prale. Det er meget vigtigt. Ej, hvad hedder det? Der er lagt op til, at man kan lægge billeder ind, der mener jeg det i hvert fald. Nu bliver jeg helt i tvivl. Det kan godt være, at jeg lige skal lave sådan en med vise billeder af dit dobbeltstrik. Det kan jeg godt blive i tvivl om, jeg har lavet nu. Det kigger jeg bagefter. For ellers så får jeg gjort det med det samme i hvert fald. Sådan her. Alle ser nyheder og presser med det til med dig, Charlotte. Åh ja, og Anne hun siger, man kan nok se det på DR-TV bagefter. Ja, jeg tror, han sidder og ser det. Det har jeg på fornemmelsen, selvom han også arbejder nu her. Så nu har jeg den her kant her. Og I kan godt se i forhold til det her nede, hvor jeg slet ikke gjorde mig umage. Der blev det sådan noget. Bup, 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 bup. Og skal man huske at gøre sådan her i sine kanter. Og prøv at se her. Det her det er min retpind, når jeg strikker frem og tilbage. Og det her det er min vrangpind. Og man kan jo i dobbeltstrik ikke strikke med en tyndere eller tykkere pind, men prøv lige at se en forskel, jeg har i mine masker. Og det er altså meget, meget normalt, at man har det. Og det er jo helt tydeligt herude i kanten, og det bliver ikke så meget at se herinde på midten. Og hvis man skulle sy sammen, så ville man jo sy herude i den her maske her. Og det kommer jeg til at vise, hvordan vi gør. Og hvis man strikker rundt, så forsvinder det stort set. Det her, det kan strikkes rundt lige så let som ingenting, skulle jeg til at sige. Masketallet skal jo bare hele tiden være delbart med to. Og så sætter man sin omgangsmarkør, og så går man bare i gang med at strikke rundt. Det var det her. Den her prøve her, den ligger jeg lige til siden her. Og nu skal jeg lige have tippet med kamera lidt mere, fordi nu skal jeg til at kigge lidt ned på bordet. Sådan der. Så tager jeg lige en tår te. Og kom endelig med spørgsmål, imens det eneste, jeg kan svare på, det er sådan noget med corona, for jeg ved faktisk ikke så meget. Ja. Så jeg ved i hvert fald, jeg var i strikkeklub i går, og i min strikkeklub, der er min læge med. Og hun sagde, at hovedårsagen til, at vi er så bange for corona, det er faktisk hovedsageligt, fordi at vi ikke har respirator nok. Så. Henriette, du har byttet om på, hvilken maske du skal strikke ret og vrang. Nej. Det er en strikkeprøve. Jeg er blevet spurgt, om jeg vil vise, hvordan man syr sådan en sidesøm her. Jeg lukker ikke af. Jeg lader den bare lige hænge der. Og så skal jeg lige finde min nål, som jeg havde lige før. Hvis der så også er nogen, der er i brug i forvejen. Nu, det jeg gør nu, det kunne I jo ikke se, for jeg sidder her og snakker. Det er, at jeg binder min knude op hernede, hvor jeg har haft mit opslag. Og det vil jeg jo også lige vise jer. Jeg har brugt, som jeg også har lagt ind i gruppen i dag, jeg har brugt det italienske opslag her. Ej, hvor pænt! Ja, og det er også fordi, der ikke er en vaccine endnu, lige præcis. Så, men det her, det er jo simpelthen det italienske opslag, der laver den her. Og jeg viser nu her, hvordan jeg syr sammen den her vej, fordi jeg er blevet spurgt efter. Og det var, det ikke dig, Anna, der spurgte? Det mener jeg. Nu ser jeg lige her. Nej, det var Berit. Berit, hun skrev, hvis nu jeg skal strikke en cardigan. Nu skal jeg lige have gjort et eller andet, så jeg ikke tipper. Sådan der. Hvad så med sidesømmen? Ja. Og skal have den her væk. Altså, vi kan godt være her på min lille plads. Det er bare, fordi jeg vil have jer hen over
hvad hedder det? Jeg kan jo trække lidt i den her. Sådan der, sådan, så den ikke er så lang. Godt. Jeg vil have hen over teksterne. Man skal så, når man laver montering i dobbeltstrik. Ja, lige præcis, det var dig. Så skal man sy for begge sider, hvis man gerne vil have det sådan ret usynligt. Så jeg starter her på den her side, og mit garn det kommer herovre. Jeg skal sy på den blå side over i det lyserøde. Og når man kigger her, så kan man jo tydeligt se, at mine masker og min pindehøjde, det er ikke, de er ikke lige store, så jeg kan ikke se én maske for én pind. Men jeg sjusser lidt med det. Det her det er min yderste kantmaske, og jeg har bare lavet den der, hvor man har snoet garnet. Der strikker jeg lige ind her, eller stikker ind med min nål. Sygt. Bare ind under et ben her kun, og helst kun i en farve, ikke? Sådan der. Godt. Og så går jeg herover. Og herover, der finder jeg en hel maske. Sådan der. Syr under begge ben, så langt ud i kanten, altså lige her, hvor den skifter mellem den ene og den anden farve. Og det er jo ligegyldigt, om man har slået op med italiensk opslag her, eller om man har brugt det andet. Fordi det bliver sådan gemt ret gråt og grundigt i syningen. Så syr jeg under en her. Og den her gang, fordi mine masker de er ligesom lidt længere, så syr jeg under to. Og lige benet i den næste. Sådan der. Og så syr jeg over her. Under næste gang. Og vær opmærksom på, lige nu der syr jeg jo i det grimme. Der hvor jeg slet ikke havde gjort mig umage. Og så nu, lige nu her, der syr jeg jo så mellem to masker. Det er derfor, de er lidt svære at fange mine ben. Sådan der. Syr over under en maske igen. Man kunne også sagtens sy under to ben her, hvis man hellere ved det. Det kommer an på, hvor tyndt man har strikket. Jeg syr tit bare gennem to ben. Det vil jeg gerne hurtigt indrømme. Og så her igen, så syr jeg lige under her to ben. Og jeg sjusser jo bare og ser, hvordan ser det nogenlunde ud. Nu prøver jeg lige at stramme lidt op. Sådan der. Hvis nu min maske herude, den ikke var helt så løs, så ville det her faktisk ligge sig nogenlunde glat opad her. Og så ville det her være min sammensyning på den ene side. Men fordi det er dobbeltstrik, så er der jo bare lige en side mere. Så det er dobbelt op på alt, også montering. Og det Berit, hun spørger til, det er, at hun gerne vil have en vendbar jakke med de her syninger her. Og ja, hold i mente, at det her det ikke er min smukkeste sammensyning, fordi det ikke er min smukkeste kantmaske. Fordi jeg ikke har gjort mig umage herover. Det var også her, hvor jeg havde lavet fejlen, kan jeg se her. Så. Og hvis man først lige har sprunget på nu, og man så tænker, Charlotte, du kan sgu da ikke strikke dobbeltstrik. Så fordi jeg med vilje gjorde kanten herude i kanten ret sloppy til at starte med, sådan så I kunne se forskellen på det med den anden maske. Sådan der. Under to maskeben. Berit, giver det mening? Nu spørger jeg dig, fordi det er dig, der har stillet spørgsmål jo. Så her der har jeg jo lidt, hvor jeg bare lige må syge igennem på sjusen. Så tror jeg, jeg tager tre masker herover nu. Tre maskeben. Under dem alle sammen. Pst. Her. Og når man skal, hvad hedder det, hæfte de her ender her, der er man jo nødt til at bruge den med sig og hæfte lidt i det skjulte. Så det vil sige, at man skal ligesom have det hele stukket ind i her igen bagefter. Sådan der. Nu strammer jeg lige lidt op her. Sådan. I kan se, at den her side her, den var en lille smule pænere end den anden. Men det gør jo faktisk, at man kan have et stykke vendbart. Den grimme. Grimme side. Og det er også rigtig tydeligt her, fordi der er stort farveforskel. Ikke? Her hvor det er sådan lidt mere samme tonehøjde, der bliver det lidt mere knap så synligt. Men jeg vil sige, hvis man bruger italiensk opslag, kanten her med at sno så lidt som muligt, altså på den korteste
snoningsvej. Og hvis man så også lukker af med italiensk aflukning, så, hvad hedder det, så kan man få de fineste, fineste sømme, når man syr sammen. Og hvis man laver en ærmekuppel, så kommer man jo ud i noget, hvor det bliver kombineret. Og så på et tidspunkt, så syr man jo bare sammen, I ved, ligesom her med madrasting. Der synes jeg, I kan sagtens bruge det, der ligger i monteringskurset, for det er bare ligesom at gøre det i glatstrik, og så bare i to lag. Og når jeg så skulle hæfte den her, så kan jeg jo godt finde på at hæfte på den lange led her, hvor der man bare stikker ind imellem her, og bare får den til at forsvinde herinde i et eller andet sted. Sådan der. Og så vil jeg sy frem og tilbage med den et par gange i nogle forskellige kolonner. Men her for at få den over i den næste, så gør jeg lige sådan her, og stikker ned og stikker op her. Sådan der. Og så bare igen lidt frem og tilbage her. Nu hæfter jeg ikke helt, for jeg har tænkt mig at trække det her fra hinanden igen. Så det håber jeg, at det gav lidt mening, fordi det her, det er ikke med i kompendiet, så det får I lige som lidt ekstra.